Dag, jeg hedder Niels. Jeg er buschauffør, og jeg vil fortælle om en lille episode, jeg havde i bussen for her for nogle år siden. Det er nok 3-4 år siden. Og der har jeg, og så for at jeg ikke skal blive genkendt af ham tossen, som jeg havde med, så vil jeg lige maskere mig, sådan, så jeg ikke er til at genkende. Så det foregår ude i Høje Tostrup, på Høje Tostrup station, hvor der er en ung mand, der står på bussen. Han er sådan helt sløret i øjnene. Og så viser mig en 2-zoners-billet, og sådan en den virker i en time. Men den billet, han viser mig, den er altså udløbet for en uge siden, så jeg siger til ham på en pæn måde, den kan du ikke køre på. Og han går så et skridt tilbage, og så siger han, kan din mor køre på den? Og det kan jeg ikke lige selv se sammenhængen mellem min mor og hans billet, men han går et skridt til tilbage baglængs, og så siger han, kan din mor køre på den? Og så går han så baglængs ud af bussen, og så står han udenfor og råber ind i bussen, din mor er en billig luder, siger han så. Men så siger jeg, ej du, så er det fordi du ikke lige kender hendes priser. Så virer han lidt med hovedet, og så går han sin vej, og så er den episode slut. Lidt mærkeligt, det er lidt svært at forstå, men meget underholdende i en gang imellem. Tak for dagen. Hej.